Hej, nu vil jeg snakke om min træningsprojekt. Så nu vil jeg starte med at snakke om, hvorfor det er godt at træne. Og grunden til, at det er sådan godt at træne, det er fordi, at der er så mange fordele ved det. Og det er jo både godt for kroppen og sin sind, altså mentalt. Og når man træner, så bliver ens muskler og knogler stærkere. Og det er jo så den fysiske form, når man træner. Og man øger også ens immunforsvar, så kroppen det bliver bedre til at bekæmpe sygdomme, og man har også mindre risiko for de her forskellige livsstilssygdomme. Det kunne for eksempel være diabetes eller sådan nogle hjertesygdomme. Og, og i forhold til sind, altså mentalt, kan træning hjælpe med at mindske, altså sådan få mindre angst og stress. Det er fordi motion det hjælper med sådan få kroppen til at være rolig og ens sind. Og nu vil jeg snakke om min sundhedsprofil. Så en af grundene til hvorfor er det måske lidt svært for mig at træne, eller at jeg har mindre kondital end de andre, det er fordi at jeg har nogle sygdomme, eller nu ved jeg ikke, hvis jeg vil kalde det for sygdomme, men for eksempel jeg har astma, så jeg har mere svært ved at kunne løbe i lang tid, fordi at det er jo nemt for mig at blive hurtigt forpustet, specielt når jeg også har astma. Og jeg har også anemia, og det der med, at jeg har for lav røde blodceller generelt, og det kunne jo også en af grundene til, hvorfor at det er jo nemmere for mig at blive mere træt, når man starter op på ens træning. Og ja, så min kondital, det er på 17, og det blev målt, imens vi lavede bip-test. Og kondital, nu vil jeg bare lige hurtigt sige, hvad det er. Det er jo menneskets kondition. Og det er jo, man kan jo sige, at men jeg vil forklare det som, at hvor god kroppen er til at sådan optage ilt. Og så har vi så BMI, og min BMI det er så på 24, og det regnes ud fra ens højde og ens vægt. Og det er jo så, min højde er på 158, og min vægt er på, 63 kilo. Og så vil man sige, og så står der så, at jeg er lidt overvægtig i forhold til normalvægt. Det er så min træningsprogram. Jeg har så sagt, at mandagen, så har jeg løbet i 3 kilometer i moderat tempo. Fordi at igen, jeg skal jo heller ikke overbelaste mig for meget. Og så har jeg så opvarmning med konditionstræning. Tirsdag har jeg så lavet core workout i træningscenter, fordi og så har jeg så lavet ryg, mave og så videre. Så det kunne for eksempel være mavebøjninger, planke og så benløft. Og så onsdag har jeg så lavet gåtur, og så restitution. Og torsdag har jeg så lavet styrketræning i træningscenter. Og det er jo så at bruge ben, skuldre og ryg. Og det kan jo for eksempel være squats og lunges. Og så fredagen har jeg lavet intervaltræning, hvor jeg så laver 15 sekunder sprit og 30 sekunders pause, og så gør jeg det sådan et antal gange. Og det kan jo for eksempel være, at jeg gør det sådan i 30 minutter, hvor jeg så sådan skifter fra en langsom tempo til en hurtig tempo. Og det er jo så, hvad intervaltræning går ud på. Og så lørdag har jeg så lavet gåtur, så det ikke er for meget sådan overbelastende mig selv, fordi at allerede de her mandag, tirsdag, torsdag og fredag er det lidt svært for mig, fordi jeg er ikke så vant til at træne. Og det er jo også, man skal også, når man laver et træningsprogram, skal man også starte ud fra sådan et, man skal jo starte langsomt i forhold til sådan, hvad man kan, og ikke overbelaste sig selv for meget. Og så søndagen, så gå, løb og så hviledag.
som jeg har sagt før, hvad har jeg trænet og hvorfor. Min træningstid, det var jo cirka 40-60 minutter. I hvert fald for hvad jeg kan. Så jeg heller ikke bliver for meget overbelastet. Og jeg har så trænet løb, core workout og styrketræning, og det hjælper jo med sådan at forbedre min styrke og min vejrtrækning. Ja. Og min målsætning, det er at kunne forbedre min vejrtrækning under løb, fordi at jeg struggler med min astma, både og, men også bare generelt, hvor det bare er meget nemmere for mig at kunne sådan blive træt, eller blive hurtigt på pustet. Og at klare mig bedre til biptesten, fordi lige nu ligger jeg på den ret lavt, i forhold til hvor meget jeg kan løbe. Og så at kunne løbe over i længere tid. Og det ligger jo så lidt under i biptesten, hvor jeg vil prøve at have sådan, kunne løbe sådan, ja. Og det er jo så måske at gøre med intervaltræning. Måling. Så min måling, det er 17, og i min starttest, som er biptesten, og så sluttesten, det er jo så 22. Ja. Ja. Kondital. Det har jeg så snakket om, at det jo, som det var før, det er der, hvor mennesker, altså hvor meget menneskerne kan optage ilt. Ja, og så min evaluering. Sådan, altså i forhold til mine resultater, så kan jeg se en fremgang. Sådan jeg kunne mærke forskellen på hvordan jeg har trænet, og hvordan det hjalp mig lidt. Fordi at det skete jo også. Det skete jo ikke kun en uge. Jeg har gjort det sådan i sådan 4 uger max, tror jeg. For at så jeg kunne se resultaterne. Ja, og så det der med planlægning, det var ret nemt for mig på nogle dage, fordi at så kan jeg bare gøre det. Ellers så er der også nogle dage, hvor jeg har travlt, så jeg skulle sådan squeeze det ind i min schema også. Og så har det sådan, ja, sådan, den her træningsprojekt, det har jo givet mig en forståelse over for sådan træning, og det har også ændret min perspektiv, fordi at man kan jo ændre ens kondition, hvis man har virkelig lyst til det, og hvis man virkelig gør det. Og jeg vil fortsætte med at gøre det, og så sådan sætte nye mål, og vil prøve at holde mig selv sådan motiveret ved at holde mig til de ting, som jeg har gjort indtil videre. Så ja, det var min træningsprojekt.